Sigrid, hvad tænker du på lige nu? Nå, god tur ned til... Ja, vi ses! Ikke noget. Godt. For lige at opsummere fra sidste gang. Sigrid, hvad skete der i 1864? Koncentrer dig. Sigrid? Sigrid? Undskyld. For at følge op på siden sidst, hvordan er det så gået? Hvis vi starter med vennerne, har der været nogle skænderier? Vi har bare flest minder, okay, Sabine? Oh my god, Melissa, det sagde du mig ikke. Jo, det var ikke nede. Jeg hader jer så. Oh my god, Melissa, det var så godt. Oh my god, det var så godt. Fucking grim. Fucking Det går vel bedre. Okay, det er da et fremskridt. Hvad så i skolen? Skolen? Fint. Jeg regner med, at det stadig går godt derhjemme, Sigrid. Du sagde sidste gang, at din mor skulle på date. Hvordan har du haft det med det? Ej, damsknud! Jeg kommer lige med en kop kaffe til dig. Christian og Sigrid, værsgo, kom ind og sæt jer. Hvad med dig, Sigrid? Når du ikke går i skole, hvad er du så gang i? Sigrid! Knud spørger faktisk lige noget. Vågn lige op. Nej, men Sigrid, jeg tænkte bare, hvad du sådan går og laver, når du ikke er i skole. Hvad jeg går og laver? Altså lige nu, der går jeg til psykolog. Ja, ved du hvad? Kunne du ikke lige hente noget sukker til kaffe? Sigrid virker måske lidt fraværende, men det er bare fordi, hun er lidt træt i dag. Ja, det er vel fint nok. Det er som om, du ikke har så meget lyst til at snakke i dag, Sigrid. Hvordan går det derhjemme rent faktisk? Altså, jeg føler lidt, at min mor hun er meget skuffet over min diagnose. Og hun prøver sådan at skjule den, når der kommer gæster eller sådan. Så jeg føler aldrig, at jeg kan koncentrere mig i skolen, og jeg synes, det er lidt svært nogle gange. Nogle gange, når mine veninder, der er mange inde i et rum, og sådan alle snakker, så kan jeg godt blive meget sådan svimmel og sådan noget, fordi at der er mange stemmer på én gang. Ved du hvad? Jeg forstår dig godt. Hvordan er det så gået siden sidst?